Hotellet i sin oprindelse, det startede med at bygge i 1959, og det står færdigt i 1961. Oprindeligt så ejer man grunden næsten hen ned til vandet. Og på et byggemøde i 1959, der anbefaler arkitekten bygherre, at man skal lægge hotellet nær hovedvejen, således at herskaberne de kan nyde udsigten ud over automobilerne. Og det er jo et super godt billede på, hvordan vi forandrer os hen over tid. Fordi at dengang der tilegnede man ikke vand synderligt værdi, hvorimod at det at have bil, det var langt fra allemands eje, så det tilegnede man større værdi. Skulle man bygge det i dag, så har man nok lagt det 50 meter fra vandkanten i stedet for, men sådan blev det ikke. Men vi oprindeligt byggede en nordmand, Olstad, han var tandtekniker, og hvad hedder det, var godt gift med en kvinde i Frederikshavn. Og det endte med, at han flyttede til Danmark, og sønnen gik på hotelskole i Schweiz. Og på det tidspunkt, der de fineste hoteluddannelser, man kunne tage, det var i Schweiz. Så han blev uddannet hotelmanager og fik som i svendegave Hotel Viking. Og grunden til, at vi hedder Hotel Viking, det er jo sådan set fordi, at nordmændene de har hele den her nordisk mytologi og den tid tættere ind på livet, end vi danskere vi har. Mine forældre de overtager det i 1982, og fra 61 og så til 82, der er det igennem 13 ejerskifte, nogle frivillige, nogle ufrivillige. Og mine forældre de overtager det som værtspar nummer 14, 1. maj 1982. Tanken det var, at det bare skulle være en hurtig investering. Min far han er uddannet radiomekaniker ved Bang & Olufsen tilbage i 70'erne, og gad egentlig ikke det her, men han fik at vide, at hans far han skulle gennemføre. Så samtidig med det, så importerede han de her vippedyr her fra Italien, og enarmet tyvknægt er sat rundt på gældbar rundt omkring. Og så havde han nogle lejligheder i Frederikshavn. Og min mor, hun havde en gældbar, som hun stadig den dag i dag siger er den bedste forretning, hun nogensinde har haft. Og det starter faktisk med, at det er min far, der køber hotellet med hjælp fra hans far. Min farfar, han var minkavler og var på det tidspunkt en af landets største minkavlere. Han havde sådan en tese omkring det at drive hans landbrug, at hvis man skulle blive ved med at kunne overleve som landmand i Danmark, så skulle man enten udvide sin besætning eller sin jordlod eller hvad man nu levede af, fordi at udgifterne de steg højere end indtægterne de kunne følge med til. Og det er nok den samme måde, som mine forældre de har drevet hotellet på. Da de overtager hotellet, mine forældre, i 82, der overtager de det med 20 værelser og 4 personaleværelser. Dengang der var det sådan, at man sov typisk på hotellet, når man tog arbejde på hoteller og kroer rundt om landet. De overtager det en onsdag, og om lørdagen, der står der 40 mand ude på parkeringspladsen, der skal til guldbryllup herinde. Men det vidste mine forældre ikke noget om, fordi dem, der havde drevet det før dem, de har taget ordrebøgerne med sig. Så de lukkede for alt, sådan at det var rent overnatning, de brugte de første par år. Men op igennem 80'erne, der begynder vi sådan at bygge velfærden op, og alle de her, der producerer bælter og sko og tasker og alt, de her jo kørende sælgere. Og et krav for de her kørende sælgere, når de skulle overnatte sted, det var, at de kunne få aftensmad. Det mest populære for de her kørende sælgere her, det var min mors boller i karri, så der var perioder, hvor vi kunne have 3 måneder, hvor vi levede af de her boller i karri, for det var det eneste, de efterspurgte. Og selv den dag i dag, så på min fødselsdag, så får vi altid boller i karri. Det er boller i karri og, hvad hedder det, og champagne. Det er meget sjovt. Det er sådan en tradition, der er hunget ved helt tilbage fra den tid. Jamen sådan helt oprindeligt, så var deres tanke, at de skulle have hotellet en 3-5 år, køre det op til en forretning og så sælge det igen. De glemte bare at sælge det, og jeg tror, det handler om, at de egentlig synes, det var lidt sjovt. Altså, mine forældre, de er ikke hotelfolk. De er entreprenører. Og jeg tror egentlig ikke, at det har været et bevidst valg, at de ikke solgte det. Jeg tror, at entreprenørskabet i det med at udvikle forretningen, har bare været så spændende. Og i dag, der snakker vi jo, altså, der laver vi jo store strategiseminarer og sådan nogle ting for at finde ud af, hvor skal virksomheden hen. I dag der vil du ikke kunne få en idé onsdag formiddag om, at nu bygger vi 15 nye værelser, og så starte på det 2 uger senere. Men det kunne man dengang. Fra 2004 til 2007, der er vi en af de største udbydere af golfferie i landet. Det var godt set, fordi at det var jo produkt, der trak nordmænd og svenskerne til. Deres golfbaner, det fandt de ud af, at de åbnede senere.
fordi at vandet fra, hvad hedder det, fra fjellene, de skulle først sive væk fra banerne. Så hvad hedder det, vores forår, det var jo pakket med nordmænd og svensker, der var på golfferie. Det gjorde, at vi fik en stærk bund i økonomien i foråret, som normalt egentlig er lavpunkt i vores omsætning sådan generelt i branchen. Det var vanvittigt godt set. Så sker der det, at Norwegian, de begynder at sælge golfrejser fra Norden og til Malaga. Det kostede det samme at flyve til Malaga i en uge, som det kostede at være 4 dage i Nordjylland. Og så begyndte de jo så at skulle sadle om. Og det er faktisk bevæggrunden for, at de begynder at kigge ind i hele spa-delen. Det at bygge spa, det er jo enormt omkostningstungt. En ting det er at opføre, en anden ting det er at drive det. Det er bare to vanvittigt store poster. Så der går man jo fra at have friheden i... altså golfbanerne havde vi ikke nogen forpligtelse med drift og vedligehold, hvor nu trak vi det hele ind til at være vores eget drift og vedligehold. Men det var bare igen, det var godt set. Fordi at når man sådan kigger de sidste 5 år tilbage, så nogle af de hoteller, der har haft de bedste potentialer og også udnyttelse af deres potentiale, det er spa-hotellerne. Så der lykkes det også at være på forkant. Så det er som om, de her virksomhedsgrafer, man normalt tegner, at man så topper på en bølge, og så falder man ned igen, det må de formået at undgå ved at ture at investere ind i, fordi de har brugt 50 millioner på at bygge på bygspagen. Og altså, det handler jo virkelig om at ture og tage skridtet. Jeg tror netop, de havde fordelen ved ikke at være hotelfolk, fordi de tænkte, hvad kunne vi egentlig selv godt tænke os? Og det, hvorimod, at hvis tingene bliver for professionelle, så sidder man nogle gange og tænker, hvad er egentlig bedst for forretningen? Så risikerer man nogle gange at vælge nogle muligheder fra, fordi at det på den korte bane ikke benefitter forretningen. Fordi man er bange for at udhule den eksisterende forretning, man har. I stedet for at se mulighederne i at sige, at det her det kan faktisk blive en større forretning henover tid. Den oftest stillede kommentar igennem hele min barndom, det er, at det ikke er hårdt at have forældre, der arbejder så meget. Og i bund og grund så er det fordi, at det er mangel på viden, at man stiller et spørgsmål som det. Fordi at alle mine klassekammerater, hvis de skulle have fat i deres forældre i løbet af hvad det hedder, skoletiden, jamen så skulle de vente, for de kunne ikke få fat i dem, de var på arbejde. Jeg kunne bare ringe til hotellet, det var altid min far eller mor, der tog til telefonen. Og det er sådan et billede af, hvordan sådan hele vores opvækst har været som børn. Altså, vi sov i tjenerbuffeten, vi havde vores hoveddør ind til lejligheden, det var direkte fra personalestuen. Og ind, da jeg var 9 år, der startede jeg i restauranten, der gik jeg til laskebær. Altså, hvis jeg havde været barn i dag, så er jeg blevet tvangsfjernet. Altså, vi har altid været en aktiv del af det. Ikke nødvendigvis kun fordi, at det har været arbejde, men fordi det har bare været, det har været vores familie. Altså, det har været vores hjem. Så noget, jeg er allermest glad for i dag, som det har givet mig, det at bo og vokse op på hotel med de fordele og ulemper, det er, så det her med at så tilsidesætte sin egen behov, fordi der er andre, der kommer først. Når man er født og opvokset i den branche her, specielt som selvstændig og økonomisk afhængig af det, så lærer man bare på en sund måde, at det der med at tilsidesætte sin egen behov for en stund, for at tilfredsstille andres, det er der dybest set noget rigtig godt menneskeligt i. Men når man lærer at bruge det rigtigt, så er der faktisk også en rigtig god økonomi i det. Mine forældre, de står færdige med spagen, altså med en investering på 50 millioner. Den står de færdige med 1. maj 2008, og finanskrisen, den slår ind i september, mener jeg det er. Lehman Brothers, de krakker. Der tror jeg bare, man skal forstå, at vores branche i en krisesituation, jamen altså, vi er noget af det nemmeste at skære væk, fordi vi er, vi vil altid være pynten på hverdagen. Hvis du står og skal vælge mellem, skal jeg købe toiletpapir eller weekendophold, jamen så er det jo ikke en overvejelse. Vi dækkede på det tidspunkt i hvert fald ikke et basisbehov. Grunden til, at mine forældre de formår at komme igennem hele den tid der, fordi at finanskrisen for hoteller, den er jo udstrakt, den var jo over, altså 5-6 år, før de begynder at løsne op igen. Det handler om, at alle de penge, de har tjent siden 82, dem har de brugt i hotellet, så de havde en solid, altså en stærk forretning på det her tidspunkt. Når vi kigger på bagkant af finanskrisen, så gjorde den sådan set to væsentlige ting.
den satte speed på den her digitale udvikling her. Vi begyndte at handle på en anden måde. Netbutikkerne fik andre vilkår at arbejde med, fordi at de typisk kunne sælge samme varer billigere grundet et lavere omkostningsniveau. Så nethandlen, vores digitale måde at handle ind på, den blev ligesom speedet op fra 2009 og frem efter. Det, der sker samtidig med den digitale transformation, det er også, at vi begynder at være mere bevidst omkring vores eget selvværd. Lige så fatalt det var at stå og skulle forrente spærafdelingen til 50 millioner, så lige så essentielt var det for at hive os ud af det. Fordi lige pludselig begyndte vi at kunne tabe ind i noget, som rent faktisk kunne løse et reelt problem. Og den kobling af, at vi bliver mere digitale, og at vi får et større behov for at restituere, rent mentalt. Da vi ligesom fandt fodslaget i, hvordan vi skulle arbejde ind i det, så er det det, der ligesom var med til at trække os ud af den her, finanskrise. I 2019, der havde vi jo over 2.000 gæster, som kom grundet, at de havde stressrelaterede sygdomme. Så kom vi ind i coronakrisen her, hvor vi har været isoleret i en grad, at hvor den her personlige frihed her, vi altid har gået og sagt til hinanden, at du kan tage meget, men du kan ikke tage vores personlige frihed. Det var rent faktisk en indskrænkelse i den her personlige frihed her, der skete henover corona. Og når vi sådan kigger på den mentale sundhed efterfølgende, så er det jo noget, hvor vi igen har et produkt, der kan være med til at løse et reelt, en reel udfordring, et reelt problem ved gæsterne. Så igen nu taber vi ind i, i nogle år, hvor vi rent faktisk er med til at løse en udfordring, hvor vi ikke er froseri, eller nu går det godt, så nu kan vi tillade os, men hvor folk reelt set har behov for det her med at trække stikket. Der igen, den beslutning, mine forældre de træffede i 2008 om at bygge spagen, det er bare det, der har været med til at gøre, at vi har en stærkere og bæredygtig forretning i dag. Hvis du har spurgt dem i 2007, så tror jeg, de vil sige, at vi kunne se, at der var et behov, og vi kan mærke på markedet, at folk de gerne vil noget mere. Jeg tror ikke, at de var klar over, at det rent faktisk var det vigtigste strategiske valg, de har truffet siden 82. Det var at tage den investering, som nu hiver os ud af krise nummer 2 på under 10 år. Det mine forældre de har nået fra 82 og så til 2015. Det er der ikke mange mennesker, der når på en livsalder. Altså de er sådan blandt den 1%, der kan formå at gøre det, fordi at det handler om lige del flittig og lige del mod. Og der er rigtig, rigtig mange heldigvis, der er rigtig, rigtig flittige. Men det at have mod til at træffe de beslutninger, der gør, at forretningen den er bæredygtig i fremtiden, den er der ikke mange, der har, når risikoen det er ens privatøkonomi.